Tak fordi du har klikket ind på denne her film. Den handler om, hvordan du undgår, at folk klikker væk fra din film, og hvordan du kan arbejde med nogle ting, der gør, at de ser filmen til enden og forstår dine budskaber. Jeg håber meget, at du kan blive inspireret af guiden, og hvis du har nogle spørgsmål, er du velkommen til at skrive eller ringe til mig. Okay, bare der var et quick fix. Altså, at alle dine videoer, de vil blive set fra start til slut. Folk vil dele dem, de vil like dem, de vil tage kontakt til dig, eller hvad det nu er, du gerne vil have folk til at gøre, når de har set din film. Men sådan er det desværre ikke, fordi film til markedsføring, de er i benhård konkurrence, fordi der er andre ting i folks feed og andre ting, der kan få folk til at klikke væk. Derfor er det vigtigt, at historiefortællingen er god i videoer. Her kommer tre punkter, hvor mange videoer fejler, og lidt forslag til, hvordan man kan løse det. Den første, det er historiefortællingen, altså at der ikke er arbejdet nok med klipning og flow i filmen. Dine seere, de klikker simpelthen væk, hvis du ikke udfordrer dem. Altså, det opleves som om, at man ikke vil dem noget. Det her, det er ikke kun klipperytme, altså at der skal være hurtige klip. Det er klart, hvis der er mange lange klip, så skal det virkelig være gode klip, hvor der sker noget i klippene. Men det er ikke kun klipperytme, der gør noget til flow i en film. En løsning kunne være at lave temposkift i fortællingen. Altså måske arbejde med flere locations. Det, at man er et eneste sted, gør tit, at det hele bliver lidt klaustrofobisk. Det, at der kan være, man skifter fra en location til en anden, gør, at seere tænker, hvad sker der nu? Det kan også være, at der kommer flere personer ind. Noget andet kan være at arbejde med setup og payoff. Setup kan være fortalt i speak eller interview, og payoff vises i billedfortællingerne. Hvad jeg helt mener med det her setup og payoff, det kommer der lige et eksempel på her. Det eksempel, det er fra en amerikansk filmmaker, der hedder Casey Neistat, der har lavet nogle film på YouTube og blandt andet for Mercedes. Det her, det er en film, hvor der er rigtig godt klip, og der er flow i filmen. Og så er der først og fremmest et rigtig godt setup, der kommer her i starten. Is that it? Seven cars in my life. This is what my first car looked like. That's my kid there. My second car was a hand-me-down. That's me fixing it after a minor accident. Then I got this 35-year-old blue truck. It was super cool, but not overly reliable. Loved it though. Then one day, it just exploded on the side of I-95. These things happen, I guess. Super godt setup her, hvis han var startet med at fortælle om sine biler, de biler han havde haft, var man måske stået af, men fordi man starter med at filme ned på gaden, og her bliver leveret et eller andet, fordi fortællingen starter der, så er det her et setup til at se resten af, af filmen. Så jeg vil opfordre dig til at tænke i et godt setup. Og det kan være svært for mig at oversætte det til din virksomhed, uden at vide, hvad det er. Men små film, som på vej ud at se en ny bygning, et møde eller en maskine, et eller andet, kan faktisk godt være et godt setup til, at man flytter sig og kommer et sted hen, og seerne vil tænke, hvad sker der nu? Og husk her, små ting, de tæller. Fordi det, det film kan, det kan gøre små ting store og fokusere på noget. Den næste ting, det er, at personer, de skal fremstå autentiske. Altså seerne, de klikker væk, hvis interviewpersonen for eksempel virker nervøs eller uengageret. Og det kan man komme til at gøre, hvis man er usikker. Jeg ser mange fejl i forberedelse til interview ved, at folk de skriver ned, hvad de skal sige på forhånd. Og hvad sker der, hvis du skriver, hvad du skal sige i et interview? Der sker det, at du møder op med et papir, og det er jo en meget naturlig måde at forberede sig på, men det duer bare ikke til et videointerview. Et videointerview, der er det bedre, fordi man kan ikke huske alt det, man har skrevet ned, og man kan ikke stå med papiret. Et videointerview, det bliver levende, hvis det er sådan, at man forbereder interviewpersonen, for eksempel med brief eller bullets.
Altså, måske en god idé, det er at få intervieweren til at gennemgå interviewet med interviewpersonen på forhånd. Sådan at man ved, hvad der skal siges. Ofte så vil interviewpersonen sige, nå, men det kan jeg jo sagtens svare på. Og derfor blive rolig inden interviewet. Det vigtige her, det er simpelthen forberedelse. Og så har jeg skrevet, sig de magiske ord inden interviewet. De magiske ord, det er så simpelt, at man husker interviewpersonen på, at vi klipper i det. Jeg har lavet, jeg ved ikke hvor mange tusind interview efterhånden, og jeg bare oplevet, at hver eneste gang, lige før man går i gang med interviewet, så er det godt at minde folk om, at vi klipper i det, så hvis de går i stå, er det helt okay, så tager vi bare spørgsmålet om. Og jeg kan simpelthen se folk, de slapper af og tænker, okay, jamen fint nok, I vil gerne få mig til at fremstå god og klar, og så bliver de klar til interviewet på den måde. Fordi interviewpersonen skal sådan set bare slappe af og blot svare på spørgsmålene. På den måde bliver de levende og leverer. Og det gør altså, at folk ikke tænker, hvad ved denne her person, og hvad ved den her fortælling? Er man uengageret, eller er man nervøs? Så det er vigtigt at være afslappet under et interview. Den tredje ting, det er, at lyd, det er afgørende. Altså dårlig lyd, det er simpelthen no-go. Og der vil jeg sige, pas på mobiloptagelser, fordi det er meget, meget svært at fikse dårlig lyd bagefter i redigeringen. Lyd og musik, det er med til at skabe flow i filmen. Måske er det underbevidst, altså måske er det ikke helt bevidst, at man tænker, nu skal jeg lige høre, hvad der er for noget musik, der kommer næste gang. Det er ikke sådan, det er, men musik, det er med til at sætte tempoet og skifte scene. Vi hopper tilbage til eksemplet her fra Mercedes' Casey Neistat. Der er musikken med til at skabe en stemning, der er, hvor han opremser sin gamle bil, og der er der en måske lidt nostalgisk musik. Så går det videre i noget mere moderne musik, kan man sige, som er med til at forstærke en klipperytme. Nærbillederne giver action i det, der kommer bagefter. Det varer cirka et par minutter. Replaced it with a slightly newer, but equally unreliable truck. My fondest memory of the station wagon was my kid and my grandmother helping me make a video to sell it. Come on, Owen, get with it, I'm cold. What a sport. Which brings me to number six. My first real car. The car he learned to drive on. How did I do that? You did good. And you stalled it. I've always liked Mercedes. I liked my grandfather's 1980 300D and the 63 230 SL that my mom bought without telling my dad. And my car, it's great. So, when I was asked to make a TV commercial for Mercedes' new CLA, I was psyched. But I've never made a car commercial. Not one like these, anyways. I wouldn't know where to begin. I want to make a commercial my way. The way I make all my movies. I drew up a plan of what my way would look like. Mercedes said, give it a try. And that's the Mercedes project. They asked me what I needed to get started. I said a new car. So that's the mission. They give me the resources I need, and I make them a kick-ass commercial. Oscar. He's in it. Thanks. Well, what do we do now? Press the button. I wanna dance! Jeg ved godt, du ikke bor i New York og laver film på den måde, men det her er ment som en inspiration til at arbejde med forskellige scener, og det der med at flytte sig fra et sted til et andet, og først og fremmest også lyden er afgørende. Her der sænker seerne, hvad sker der nu? Og der er en belønning, der er en udvikling i det, altså musikken den støtter de forskellige scener. Ja, her kan man sige, den skifter gear. Og så er der nogle lydeffekter. Der, hvor han taler med chaufføren, er der et pling. Det er nogle små ting, som også gør, at filmen den bliver seværdig, og folk hænger på. Så altså tre fejl, der kan få din seer til at klikke væk fra din video, eller man kan sige tre opmærksomhedspunkter, du skal være opmærksom på. Det er klipningen, altså historiefortællingen, at der er flow i film. Så er det autenticitet.
Personerne de skal slappe af, før de medvirker i filmen, og skal være sikre på, hvad de er med i, sådan at de kan levere. Og så lyden, musikken, giver tempo, og at der arbejder godt med lyden, det er rigtig vigtigt i filmen. Jeg håber, du er blevet inspireret. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du velkommen til at skrive til mig på michael@klikfilm.dk.